politik og pølseproduktion har det er lidt til at det er ikke kønt at se på i selve processen. Men der kan godt komme noget godt ud af at lave pølser, lave pølseproduktion, at, hvad hedder det? Og det samme gælder med politik, at det er ikke kønt at se på, men resultatet kan godt blive rigtig godt, og det er jo men det.